Fidi. Vi har IF, vi har, vi har, vi har, vi har, vi har, vi har. Det er ikke for sjov, vi i Jyllandsserien sparker dem ud helt urolige, ligesom var det på en ferie. Sikker på haters, når de ser det. OBHøj IF, OBHøj IF. Ved, der sker snart hele Danmark ser. Behøves ikke engang promote det shit, for du ved, når vi er på banen, ja vi er lidt. Ja du ved, vi er lidt fuld energi, 100% vi er parat. Ja når vi spiller, ja vi tager dem med fart. Svag pokalen, det kommer snart. Fuck om det regner, vi er ikke sart. Lad mig høre, OBHøj er I klar? Run it back, spit that shit, money, yapper. Vi har, vi har, vi har, vi har, vi har, vi har, vi har. Når drengene går ind på banen, fyrer vi den sgu af, ja vi fyrer den af. Vi kunne godt bruge noget tag på den her tribune, for når regn den falder ned. Men vi står her stadig, det er det man kalder kærlighed, kærlighed. Spillerne viser altid deres værdighed. Ja, vi er et seriehold, men de kan stadigvæk spille bold. Eller det er drenge, der kan spille bold. Det kan vi ikke, vi fyrer den af, ja. Vi fyrer lys af over det helt. Vi fyrer lys af over det helt. En gang Åby, altid Åby. Vi fyrer den af, ja, vi fyrer den af, ja. Åby høj, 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 Åby høj. Jeppe Stengård Jensen, Anton Gej, Christian Nielsen, Tobias van Dijk Jensen, Rasmus Nielsen, Joachim Bøster, Jakob Hede, Christoffer, Kasper, Zacharias, Jakob Sølekro, nummer 6, Rasmus Skovgaard Sørensen, nummer 8 Nikolaj, og nummer 9 Christian, og så træneren har vi